Et gammelt kort. Jeg mener, 79 er meget alvorligt. Er det ikke det nyeste på 79? Hvad? Nej, du skal huske 79, det ikke komme ud sådan et halvt år eller et helt år før min første år. Nå, ja. Det er jo ikke et gammelt kort i forhold til 79. Så det er stadigvæk bedre, det må du indkomme. Men så skal jeg spille over i fuld model, så er det 79 bedre. Det er nok ikke rigtig. Nej, jeg vil sige, det synes jeg ikke er lige gode. Ja. For nær lige er lidt sportsfag, jeg er 79, men jeg er slet ikke fjerner. Husk, det kan overflade på formen. Jeg vil stadigvæk til 69 på grund af pengene. Ej. Nej. 805. Oj. Er det Nu kører vi hen. Nu ryster vi i bukserne. Det kører vi på aftes. Nu ryster vi i Easy. bukserne. Easy. Ja. Meget tæt på mig. Nu ryster vi Vi i kører bukserne. det hver gang, eller? Ja. Men det gør vi da også. Hvis det er det der at lægge det ud, og så de kører 800 et eller andet, så bliver det nemt. Nej, det skal vi heller ikke. Det skal ikke være for skadet. Hvis det er det der, de lægger det ud, det er det. Den var stået den var højere end Hey. rundt. Nå du.